AT betyder almen studieforberedelse. I AT der arbejder vi med en sag, eller sagt på en anden måde, så arbejder vi med et emne. I AT arbejder vi med problemformuleringer, der er overordnede undringsspørgsmål, som man kun kan svare på med hjælp fra 2 fag. Man lærer at udforme en problemformulering og at løse den selvstændigt med de fag, man vælger. Fagene har forskellige metoder, og det giver muligheder og begrænsninger, så man lærer at bruge sit arbejde. Man får altså et indblik i, hvad de forskellige fag kan i forhold til hinanden. Til eksamen kan man så forklare, hvorfor man ikke kan undvære nogen af dem til at løse problemformuleringen. For eksempel så har vi lige haft et AT-forløb med biologi og engelsk om genetik, hvor vi i biologi, som hører til det videnskabelige hovedområde, havde om de biologiske processer og afgang, hvor i engelsk, som hører til humaniora, der havde vi om de etiske spørgsmål ved genetik. Men man får lov til at gå i dybden med et underemne og arbejde anderledes, end man gør normalt i skolen. Og derudover der får man indflydelse på det produkt, man skal lave, som opdager kreativt. I AT arbejder man fokuseret med én sag og med flere fag, så man kan rigtig nå at komme i dybden med emnet og få det belyst fra flere forskellige vinkler. Der er altid nogle faglige rammer for faget, og inden for de rammer kan man så udfolde sig frit. Der er altid meget gruppearbejde i AT, og det er vigtigt, fordi at i hvert AT-forløb er målet et specifikt produkt. Forløbet er en blanding af undervisning og selvstændigt arbejde. Og i arbejdsperioden er lærerne vejledere, så hvis man går i stå, så bliver man hjulpet videre. Produktet kan fx være en fremlæggelse, og i den forbindelse så øver vi også noget, der hedder responsgrupper. Responsgrupper er, hvor man giver hinanden konstruktiv kritik på tværs af klassen. Altså man siger, hvad der gik godt, og hvad man kunne gøre bedre. Vi bruger også meget tid på at diskutere og reflektere over, hvad det enkelte fag kan gøre for sagen, og hvad flere forskellige fag kan gøre. Jeg synes både, det er sjovt og spændende at få lov til at arbejde i AT og udtrykke sig kreativt under frie rammer. Et eksempel på kreativt arbejde er f.eks. i vores forrige AT-forløb, hvor vi skulle lave en plakat, som nu hænger hen på skolen om bæredygtig transport. AT står jo for almen studieforberedelse, og det er jo sådan set også derfor, vi har det. For at forberede os på videregående uddannelser og fremtidige job. For i AT, der lærer vi at arbejde lidt på den måde, som man også arbejder der. Vi lærer at få en rolle i en gruppe og tage ansvar i vores gruppe, fordi de andre regner jo med os, og de regner med, at man yder en indsats, så det gør man selvfølgelig også. Så vi lærer at arbejde pligtopfyldende. Så lærer vi at se en sag fra flere forskellige vinkler, fordi vi har flere forskellige fag indover. Vi lærer at tænke i sammenhænge, netop fordi vi har flere forskellige fag, og fordi vi jo er flere mennesker, så vi har jo nok flere synspunkter på det her emne. Vi lærer også at reflektere over det, vi gør, fordi i AT skal man fortælle og selvfølgelig også tænke over, hvorfor man har valgt netop som man har valgt. AT er noget både 1., 2. og 3. G har. Og det munder ud i en mundtlig eksamen i 3. G, hvor man har en synopsis med. Den er ikke til udtræk, man skal til eksamen i AT. Det sjove AT er, at man lidt selv kan bestemme, hvor fedt det bliver. Altså hvis man arbejder rigtig meget og sådan søger en hel masse viden og er virkelig koncentreret og har selvfølgelig en fed gruppe, det betyder også en hel del, så kan man faktisk få en rigtig sjov opgave ud af noget, der måske ikke lyder så sjovt igen som hjemme.